Hej derude. Jeg hedder Sif Greve Fredskov. Jeg er 20 år gammel. Jeg bor i Bagsværd hos min far og på Amager hos min mor. Til hverdag lige nu, der laver jeg faktisk ikke så meget, fordi jeg gik ud af 3.G og blev student her inden i sommerferien i juli fra Nørre G, eller Nørre Gymnasie i Brønshøj, hvor jeg har gået de sidste 3 år. Så nu leder jeg efter fuldtidsarbejde, og der er jobbet hos jer i Creative Space virkelig mit muligvis drømmejob. Jeg er som person virkelig kreativ og elsker ligesom mange forskellige kreative medier, både på sådan en der symaskine, og så bruger jeg også meget tid på at tegne og farvelægge, blandt andet med sådan nogle her. Og så tror jeg også, at jeg sådan personligt har været på Creative Space i hvert fald 10-15 gange. Lige nu er jeg i gang med at lave sådan et tallerkenstel. Jeg har 2 og 1 i brænderen lige nu, forhåbentlig. Så der er også masser af god erfaring med jeres forskellige malere, eller maling, og tape og stenciller og sådan noget. Jeg elsker virkelig at være inde hos jer, så jeg kunne virkelig også godt tænke mig at være med til at give den oplevelse til de andre, der er derinde. Jeg synes virkelig altid, at dem, der arbejder derinde, er enormt søde, og jeg kunne sagtens se mig selv passe i det team, forhåbentlig. Jeg har ellers arbejdet i Parken, altså stadionet på Østerbro, i lidt over 2 år nu, hvor jeg har en vagt sådan et par gange om måneden, lidt afhængig af, om det er en travl fodboldsæson og koncertsæson, eller sådan for eksempel i december, januar og februar, der er der ikke så mange ting. Og der står jeg i sådan en madbod og laver øl og hotdogs og sådan noget, men oftest så har jeg kassevagter, så der står jeg og har sådan den der mere kundekontakt og sørger for at give en rigtig fed oplevelse til alle Parkens gæster. Og det er virkelig også det, jeg synes er fedest ved at arbejde derinde, der snakke med en masse søde mennesker og sørge for, at de får den bedste mulige oplevelse. Det er så dejligt. Og det kan også være virkelig, nogle gange har vi jo virkelig travlt, og så skal det gå lidt hurtigt, men man skal selvfølgelig være sød og tålmodig alligevel. Og andre gange er der mere stille og roligt, og så kan man bruge lidt mere tid på at snakke med folk og give dem den gode oplevelse. Og det er også måske det, jeg ser som sådan en god service eller en god gæsteoplevelse, det her med, at man føler, at det bliver sådan mere personligt, og det ikke er så stresset. Altså jeg foretrækker virkelig, hvis jeg for eksempel er på Creative Space, at hende, der måske skal hente min kaffekop, også sådan lige snakker lidt med, nå okay, hvad fik dig til at vælge den, eller har du været her før? Og flot, der væltede en lille lampe. Men at man får sådan en god og personlig oplevelse. Jeg har også været der med min lille kusine, hvor at det var vildt sødt af hende, der ligesom hjalp os. Sådan snakkede meget med hende og spurgte, hvad hun malede. Og, det tror jeg også vil være mit tip for sådan at få folk til at vende tilbage. At man får den her sådan personlige oplevelse, og man oplever, at der bliver virkelig sådan anerkendt alle gæsterne. Og for eksempel, ja, at man går hen og snakker med, hvis der er nogle små børn. Sådan, ej, en fed drage, og okay. Og at man giver ligesom en velkendt familiær oplevelse. Nu tror jeg har sagt oplevelse 1000 gange. Men forhåbentlig så kan jeg uddybe lidt mere til en samtale, hvis I har lyst til at se mig og snakke med mig mere. Det håber jeg i hvert fald, at I har. Jeg vil gerne have jobbet hos jer. Så vi ses forhåbentlig.